Albert med til at prøve. Du er med, sådan så jeg kan stå og slappe af. Se. Nej, du kan arbejde derhjemme. Så kunne du lade være at tage med, hvis du ikke havde lyst. Det er også fedt, hvis du tager med, så kunne vi... Det kommer an på, hvor langt jeg er kommet med mit projekt, som er tidsbegrænset. Jo. Nej, jeg vil have, at jeg selv gør det. Det er også noget, jeg Knapper. Penge. Så hiv Albert. Nu er jeg sådan sulten. Hiv alt hvad du kan. Og spar. Det må man ikke, det der Pinot. Så rider du en omgang et skridt helt selv rundt ved hegnet. Se, Pinot han har sådan en stor klump jord hængende ud af munden, den er skidt. Så drejer du ham. Det må han ikke, Albert. Hvor er du fræk, Pinot. Det er flot, det der. Så smider han den, der... Ja, spark lidt til ham. Så tror jeg lige at knæve i hans hoved. Ja, så tager han lidt Du har jo heller ikke noget øverst inde i din udestand. Du har kun plade for neden. I udestanden. Udeboksen. Albert, husk at tage fat i tøjen. Der er plader. Men dine brædder, de er tætte. Dine brædder er tætte, det er mine jo ikke. Derhjemme hos mig. Et eller andet før. Hej, ham Albert! Ja. Kom, brug pisken! Pisken bagpå! Ved han om benet? Nej, det var om bag. Var det fordi det var dyr, eller? Ja, det var rytteren, der var dyret. Hvad synes du, Liva? Er de ikke gode? Tænk på, at Pinot er slet ikke vant til det der.